Vi står her ved Bulbjerg, helt ud til Vesterhavet. Og der er sådan en kæmpe stor knold her. En stor knold, der laver af kalksten. Og man får udsigten herfra. Der er rigtig flot, over 50 meter op. Og den stejle skråning, der er nede mod vandet, sådan en klippekyst næsten. Der er der malamuk og rider, der yngler her på Bulbjerg, og hvor det ikke er ret mange andre steder i landet. Så det er helt speciel natur, der er her. Man kan næsten sammenligne det med fuglefjellene op ved Færøerne og Grønland og Island. Det er bare et lille målestok her. Men man får fornemmelsen af det, så det er en fantastisk oplevelse. Den gode udsigt har været udnyttet af tyskerne her under 2. verdenskrig. Der byggede man bunkers her. Og det bunkersen her, den er i dag lavet om til naturudstilling. Indendørs i bunkersen er der en rigtig spændende udstilling om områdets natur og historie. Og man kan komme helt ud til det gamle skydeskår eller udkigspunkt på det helt yderste af klippen. I dag er det rigtig lavvandet hernede på grund af kraftig østenvind. Så der kan man rigtig fornemme kalkstensformationerne hernede langs kysten. Det er rigtig flot. Der er en fin trappe, hvor man kan gå ned helt op fra toppen af bakken og så ned til vandet her.